Fuck, bliver der mig. Kom nu. Jeg tror ikke, han når det. Jeg tror ikke, han når at acceptere den, boys. Gør han heller ikke. Det gjorde han heller ikke. Det gjorde han ikke. Han nåede igen. Hvorfor kan man sende links, GG? Det har jeg sat på lige nu. Mine mods, de plejer som regel at time dem out, hvis det er. Michael Reinhardt, ikke promote for dig selv i channelen. Det ved du godt, mate. Det ved du godt, mate. Kom så. Pain, han skal fandme få mærke hans egen navn, skal han, når han taber den her. Kom så. Kom så. Kom så. Der er fucking karambit i den her. Kom nu, T-side. Fucking T-side. Come on, let's go. Let's go. Kom nu, T-side. Fuck!